Velkommen til Fix Me Friday. Fix Me Friday. Let me show you how to. Hvad er det? Det er fashion tandpasta. Findes det, tænker du? Det gør det. Det her, det er noget, jeg brugte i sin tid, da jeg boede i London. Det er så cool. For det første, fordi æsken er så pæn, og jeg er en sukker for pæne æsker. Jeg har løbet rundt i mange lufthavne siden da, og jeg er typen, der ikke kan huske navnet. Så jeg kan huske, at jeg har sagt sådan noget som, it's called something like Marvin, og Marilyn, og Macy's. Den hedder Marvis. Og der, ja, det er aldrig lykkedes mig at finde den. Jeg fandt den en gang i en lufthavn, efter jeg var flyttet til London. Nu har jeg fundet den. Min yndlingstandpasta med spearmint taste. Så nice. Prøv at se, hvor pænt det er. Og ja, her er en tandpasta. Det her er på ingen måde grønt, selvom det ser grønt ud. Det er det her derimod. Det her er en fuldstændig øko, børge, yoga, jeg redder jorden tandbørst. Mega sejt. Eco Bamboo. Den her kan du købe i min søde venindes butik, der hedder myfairshop.com. Alt hvad du kører derinde, det får dig direkte i himlen, fordi du bliver en engel, fordi du gør noget godt for planeten og alle mulige andre mennesker. Jeg er meget bange for at prøve den her, for den er lavet af træ. Jeg er sådan en, når jeg spiser is, ikke? Nu får jeg kuldegysning op igen. Jeg er sådan en, når jeg spiser is med sådan en træpind, og når man så gør sådan her, så er jeg simpelthen lige ved at kaste op. Så jeg ved ikke, hvad der sker om lidt, når jeg putter den her ind i munden, som man siger. Men jeg bliver nødt til at vise dig, hvor godt den her skummer, for det gør den. Jeg behøver jo egentlig ikke at teste den for det. Jeg kan bare sige til dig, at det her er en utrolig god tandpasta, det her er en utrolig god tandpasta. Men tandpastaen kan du købe. Jeg har fundet den her i Hørsholm, hvor jeg bor. Der er åbnet et vidunderligt parfumeri, der hedder laparfumeri.dk. De har mange, mange sjove ting. Det er der, jeg har været med at købe. Jeg har forberedt en lille kop med vand. Nu håber vi, den er grøn, men det er den ikke. Det ved jeg, den ikke er. Det kan jeg huske, den ikke er. Se, laver jeg sådan en tandpasta-reklame. Eller, nå, det var Fix Me Friday. Hvad vil jeg med det? Jeg vil bare sige, ja, man kan også børste tænderne på en længere måde. Man kan sørge for at have økotandbørster og pæne tandpastaer. Og så bliver det bare en pænere weekend. Nu vil jeg børste mine bisser, og vi ender i skum. Tak for nu, Fix Me Friday. Ikke så meget isbind. Ingen blinder. Virkelig blød og rar. Ikke hvor isbindende ubehageligt. Rigtig dejlige børster. Føles meget lange børsterne. Og jeg har lange tænder, fordi jeg har lange ben. Hvis der sidder en tandlæge derude og synes, at børster tænder forkert, så gider jeg ikke at høre om det. En god dejlig kombi. Ha' en dejlig fredag.